Hej. I dag skal vi smage på vores månedens kaffe, som er fra El Salvador. Det er en uge siden, vi sendte den ud til alle jer abonnenter, så det er 9-10 dage siden, at jeres kaffen er ristet. Jeg har brygget den på V60 i dag, og det første, jeg lagde mærke til, da jeg bryggede den, det var, at den havde en meget tydelig aroma af blåbær og sådan en undertone af honning. Og det balancerer også meget godt med, at det er en meget, meget sød kaffe. Den har en meget klar syre, ren syre, men ikke kraftigere syre, end at den stadigvæk er meget velbalanceret. Den er juicy, stor mundfylde, tydelig smag af brumbær, en lidt lys chokolade, blåbærene er ikke så tydelige i smagen, de er klart mere fremtrædende i aromaen. Super dejlig kaffe. God fornøjelse.